Ja, bare så. Man! Fucking pet dog, man! Jonas, vi skifter. Jonas, for helvede! Jonas, vi skifter for helvede! Jeg skulle da ikke blive ved med at stå og filme her. Nej, den skal stå op! Nej, det skal sgu da ikke, så kan du ikke slå det stykker. Jamen, du skal jo stå op, hvad fanden da? Du skal vente den om. Dum. Jeg kan sgu da ikke se noget. Og så er I hvert fald i gang med at smadre det. Pepsi Dåse. Som vi hader i den her lort, der er mega. Slå videre. Cut.